til mine medsøstre, unge som voksne som ældre. Livet har lært mig, at vi kvinder, unge som ældre, ofte begår visse fejl i forhold til potentielle nye kærester. Den første fejl, vi begår, er, at vi allerede efter de første møder, uanset om det er ude i den fysiske verden på en café eller lignende, eller over telefonen eller internettet, hurtigt tildeler ham alle vores drømmeegenskaber. Alle de drømmeegenskaber, vi har om en partner og den perfekte kæreste. Og derefter møder vi ham ud fra det og omtaler ham som sådan over for veninder og andre. Problemet er, at vi endnu ikke ved ret meget om ham, om han overhovedet indeholder disse egenskaber og potentialer. Det svarer til, at vi ubeset giver ham en første præmie, uden at han først har deltaget i konkurrencen om at vinde dit hjerte. Den slags er dømt til at ende i skuffelser og konflikter. Fejl nummer to er, at når først vi har lært ham lidt bedre at kende og har erfaret, at han slet ikke indeholder alle disse drømmeegenskaber, så begår vi fejl nummer to, nemlig at gøre ham til vores projekt. Hvis nu bare lige han får lært dit og dat. Hvis nu bare lige han får lært dit og dat. Girls, glem det. Bliv på din egen banehalvdel. Og så skal du vide en ting. Omkring 25-årsalderen er hjernen modnet og personligheden grundlagt. Herefter er det kun et eventuelt aktivt kursus i personlig udvikling og terapi, der vil kunne udvikle nye sider i ham. Og det ønske og behov skal komme inde fra ham selv og ikke fra dig. Du skal minde dig selv om det her. What you see is what you get. Get more of. Lyt ikke kun til, hvad en mand eller fyr fortæller om sig selv, men hvad han reelt og automatisk gør af sig selv i hverdagen. Er der uoverensstemmelse mellem det, han fortæller om sig selv, og det, han reelt gør i praksis, er det hans adfærd, der viser dig, hvem han reelt er, det er indeni, og ikke hans ord. Ord kan være falsk reklame, og det er for eksempel psykopater og narcissister stormende dygtige til. En klog og fornuftig pige eller kvinde undlader at brokke sig over en kærestes fejl og mangler. I stillhed observerer hun i stedet for, og derefter overvejer, hvad hun kan leve med og ikke leve med, og foretager sit valg ud fra disse plusser og minuser. Nogle fejl kan vi godt leve med, mens andre direkte er til fare for os, og der er det bedst at gå videre med pytknappen tændt. Det er bedre at stoppe en destruktiv partner i begyndelsen, frem for 5, 10, 20 år senere. Du skal vide noget. Nogle fyre, mænd, er den rette match for dig, mens andre bare ikke er det. Du skal øve dig i at mærke efter i din mave. Føler du dig glad og godt tilpas i hans selskab eller det modsatte? Han skal på sin side også mærke efter inden i ham selv, er hun den rette for mig? En mands udseende og ejendele fortæller ikke en dyt om, hvem han reelt er som menneske. Og det er så uanset, om han er en kendt rockmusiker, skuespiller eller ham den lækre mekaniker nede på hjørnet.
Selv en tarvelig gave kan være smukt pakket ind. Og så skal du huske på, at indre personlige værdier lever livet ud, mens det ydre forfalder. Jeg siger det her til dig, fordi en amerikansk kvindelig udenrigsminister har engang sagt på en kvindekonference, der findes et sted i helvede for kvinder, der ikke hjælper andre kvinder. Udråbstegn. Vær en kvinde, der passer på dig selv og dem, du elsker. Også andre kvinder. Lad en ny potentiel kæreste bevise sit værd, før du roser ham med din kærlighed. Lav ikke om på ham. Det kan han kun selv, når han er motiveret til det. Og den motivation skal komme indenfra og ikke fra dig. Hvis du kunne tænke dig at vide meget mere om det her emne, kan jeg anbefale dig følgende bøger. 1. Mars og Venus finder en kæreste af John Gray. 2. Er du den rette for mig af Barbara De Angelis? 3. Kvinder, der lever med farlige mænd af Henrik Dej Poulsen. 4. Kvinder, der elsker for meget af Robin Norwood. 5. Når kærligheden kommer over af Heidi Korsgaard. 6. Kunsten at være et godt menneske af Stefan Einhorn. Og der findes selvfølgelig mange, mange flere gode bøger, som du både kan finde på biblioteket, e-regionen eller ude i boghandlen. Nogle gange er forskellen på det gode liv og det dårlige kun viden. Nogle er heldige at vokse op med forældre, der har været gode forbilleder og kan lære dem om forskellen på god og dårlig kærlighed. Og nogen, som faktisk er flertallet, har ikke fået lært det. Men fortvivl ikke. I dag med internettet har vi alle sammen adgang til viden. Og viden er magt. Magten til at forme dit liv, som du har lyst til. Et liv, der gør dig glad, tryg og godt tilpas. Held og lykke og god vind fremover. Hej hej.